Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, det ligger også. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er så voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der men det er også jo selv, der bliver en hyæne, en byttedyr her. Og han står selv til det. nej, men det er skjole hans. Tilbage til Nej. Den løber du helt til, hun er ikke for meget det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at være flere. Hvorfor er den ikke tilbage? Det tror jeg ikke. Der er nok meget. Der kommer der en anden. Det var jeg jo. Det går over mig sådan noget. Hvad deres formål er med at gå efter løven. Det er som om de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Altså, så bliver det helt stille. Med et. Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser den. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Har du taget et billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Han har aldrig lige kigget. Nej, det er også nok for mig. Ja, kigger den over i, når den er fine. Han gider vel ikke kigger den der ned i det der trappe. Ja, det er mere. Nu er der på noget, der er